TV2 og Kellogg's præsenterede Indiana Jones på eventyr. Pickwicks klassiske teer byder dig på nye smagsoplevelser. Prøv en af de spændende nyheder, for eksempel Earl Grey med jasmin, Assam eller English Breakfast. Pickwick. What a difference this tea makes. Mac bacon. Bacon. To bøffer. Ost. Smagen for kun 22,75 hos McDonald's. Okay, okay. Hej. Lærerøve. Og bonbon. Egen slagtermester og grønddisponent i Superbrugsen garanterer for frisk kvalitet til lave priser. Hvis din burger og din sandwich skal have endnu mere smag, her er en tip. Mirakel Whip. Et mirakel, der gør noget for din dressing og dip. Du kan smøre det på brød og give kartoflerne et svip. Et lækkert tip. Mirakel Whip. Fremover vil flere og flere biler kunne fås med én airbag som standardudstyr. Flere japanske får en. Visse tyske får en. Enkelte italienske får en. Et par svenske får en. Nogle franske får en. Men hvad med Volkswagen? Volkswagen har dobbelt airbag uden mere pris. Se mig, tænker du nogensinde over, hvad almindelig stegemargarine er lavet af? Næh, men det skulle tage at gøre du, for din sundheds skyld. Tag nu Ama solsikke stegemargarine. Hovedparten af fedtstoffet er ren og skær solsikkeolie. Den giver Ama mindst 20% af de vigtige flerumættede fedtsyrer. Hvad siger du så, du? Jo, Ama solsikke stegemargarine. Så sundt som det er sagt. Så er der mere sport om lidt med blandt andre Jes Ingerslev, Ditte Gråbøl og Søren Østergaard. Et satireshow, hvor man ganske uden respekt gør sig morsom på andres bekostning.